Det her, det handler om at finde de rette steder, kende de rette steder, og ikke udelukkende, hvordan er forholdene. Fordi mange af de her hytter, de har ligget i bjergene i flere hundrede år. Jo mere har det også været en ting, som jeg gerne vil implementere mere i den måde, jeg brugte bjergene på. Dem, der skal med på turen, det er Anton, som er min bror. Vi har stået på ski hele vores liv sammen. Tille er vores gode veninde, som vi har stået en masse på ski med. Hun har ikke nogen erfaring med skitouring. Det bliver fedt at få lov til at give hende muligheden for at komme med på sådan et eventyr her. Vi skal op til en hytte. Så skal vi overnatte nogle nætter heroppe og gå ud derfra. Opsøge de fedeste muligheder for at stå på ski. Goddag, håndtaget. Nej, den er låst. Hvad fuck sker der der? Så er det nok ikke der. Et vindsraum er et rum placeret i hytter, som er åbne om sommeren, men lukket om vinteren, hvor de så har designet et beskyttet rum. Det er ofte ikke et rum, der har andet end sovepladser og beskyttelse for vind og vejr. Altså, bare en taske. Hytten bærer præg af, at der er rigtig mange mennesker, der har brugt den i løbet af de sidste mange år. Det er også en kold hytte, men så lige så stille bliver man varmet op, og så falder roen på en eller anden måde. Det giver så meget mening at tage de kolde nætter heroppe, fordi man kommer så hurtigt til virkelig god sne, og samtidig så får vi de oplevelser på et andet tidspunkt af døgnet, end man normalt gør. Vi er jo fugleflugt under 5 kilometer fra det nærmeste skiområde. Men vi er jo fuldstændig alene på toppen. At være på et bjerg, hvor vi ligesom har overblikket over alting, det giver en speciel fornemmelse. Der er der bare så meget frirum til bare at gøre, hvad der passer os. Tæt på kogene.
Nej, du skal ikke have fingrene i. Så varmt er det. Vi skal op og udnytte, at vi i forvejen er højt og kan nå en top, som er svær at nå på en dagstur. Når man begiver sig ud, og det er så mørkt, at det eneste lys, der er, det er lyskejlen fra ens pandelampe. Og de ting, jeg normalt kan spotte på lang afstand, dem skal jeg næsten stå ovenpå for at kunne se det samme. Det skaber klart en større vågenhed omkring, hvilke risici der er. For mig er der en kæmpestor belønning i at finde den gode sne. Finde det linjevalg, hvor man får allermest for sin hårdt tjente højdemeter. Der er en form for udefinerbar energi i bjergene, som man ikke helt kan beskrive, hvad er, eller hvor den kommer fra, men som driver en til at gøre nogle ting, man ikke lige havde forventet. Jeg plejer at sige, at skiløb er en individuel sport, men hvis du ikke gør det sammen med nogen, så har det sjældent nogen værdi.